Du er altid lidt af jalousi. Ja, også det var kun fordi du kunne lade være med at gifte din tos. Også til trods for, at det kommer dig, der var kærester, og ikke os. Hold kæft, jeg hader Susanne. Ja, det var aldrig kærester. Det var rent, der så risikos. Ej, lige han op, du hørte med Susanne. Jeg er ked af, at... Jeg er sgu lidt ked af, at Janne udfik fattigere end dig før mig. Det må jeg ikke noget. Fordi jeg ville også gerne have haft dig dengang, da du gik ledig. Fordi du er simpelthen en fantastisk pige. Du er hjælpsom, du er sød, og du er stabil. Bortset fra, når man har sådan en heldig aftaler, så bliver du strus. Men når du kan arbejde og andre ting, så er du fandme stabil. De år bliver ja, så får jeg sådan en lille pænt. Jeg kan flytte og skætte det hele. Hvem har pakket det? Jeg kan ikke gøre min datter. Nej! Det er jo ikke økonom. Er det en ny passar? Passar? Jeg ved ikke, som hader det, men jeg synes, vi skal synge en lille fødselssamfund. Ja! Åh, Kasper! Ja!